Kære venner og hjertelig velkommen til Forfædres Visdom. I dag begiver vi os ud på en utrolig rejse for at afdække de 26 lektioner i drageforvandlingen fra et land, der trodsede alle odds, Singapore. Når vi tænker på Singapore, ser vi ofte billeder af den smukke ønation med sit ikoniske møljon-symbol, en løve med en fiskehale. Men bag facaden gemmer sig en historie om viljestyrke og genialitet. Singapore er kendt som et af verdens største handelscentre, det 4. største finansielle centrum og en af de 5 travleste havne på kloden. Ifølge den internationale valutafond IMF havde Singapore i 2020 den næsthøjeste indkomst per indbygger i verden målt i købekraft. Denne nation rangerer konsekvent i toppen på næsten alle internationale lister, når det gælder økonomisk kvalitet, offentlig uddannelse, sundhedspleje, gennemsigtighed i regeringen og økonomisk konkurrenceevne. Selvom landets økonomi, målt i nominel BNP, kun var den 39. største i verden i 2020, er der ingen tvivl om dets indflydelse. Singapores hurtige og bæredygtige udvikling har fået analytikere til at konkludere det samme. På trods af sin lille størrelse og beskedne befolkning er Singapore en regional stormagt i Sydøstasien og en betydelig spiller på verdensscenen. I denne serie vil vi dele de 26 afgørende lektioner, der hjalp Singapore med at overvinde utallige udfordringer og blive en af Asiens tigre. Bliv hængende, for denne rejse er fyldt med værdifulde indsigter og overraskelser, der kan inspirere os alle. Vi ønsker jer og jeres familier alt det bedste. Det 26 lektioner i drageforvandlingen fra Singapore. 1. Landets baggrund formede den nationale strategi. Singapores historie begynder beskeden som en maritim handelsstation. Efter en periode under britisk styre og en overgang til selvstyre, skilte nationen sig ud fra den malaysiske føderation i 1965 og blev det uafhængige Singapore. Selvom det var en gammel handelsplads, stod det nye Singapore over for enorme økonomiske udfordringer. Landet kunne ikke længere stole på sit traditionelle opland efter at have forladt føderationen. Arbejdsløsheden var tårnhøj, og med tilbagetrækningen af britiske tropper forsvandt utallige jobmuligheder. Byernes slumkvarterer voksede, kriminaliteten var høj, og kun halvdelen af befolkningen kunne læse og skrive. Landets multietniske og multireligiøse befolkning skabte også naturlige brudflader, der var en konstant kilde til social uro. Singapores situation blev yderligere kompliceret af dets naturgivne begrænsninger. Med et meget begrænset landareal, omkring 728 kvadratkilometer, stod Singapore over for massive udfordringer med at udnytte jorden til at opfylde nationens behov, udvikle bæredygtige og strategiske industriklynger samt en robust transportinfrastruktur til at understøtte en voksende økonomi. Arealmæssigt er Singapore det mindste land i Sydøstasien. At åbne sig for resten af verden var ikke et valg, men en absolut nødvendighed, dikteret af en næsten total mangel på naturressourcer. Selv efter mere end 40 års forvandling og udvikling er ledernes bevidsthed om Singapores sårbarhed usvækket. De tror fortsat fuldt og fast på, at landets fortsatte eksistens afhænger af evnen til at spille en nyttig og værdifuld rolle i verden. 2 strategiske mål som nationens fundament. Disse 2 mål var økonomisk udvikling og indenlandsk stabilitet. Dette kom til at forme Singapores fortælling og styrke fundamentet for dets styring. Åbenhed, en utrættelig vilje til at lære og etableringen af stærke forbindelser med resten af verden. Det driver nationen til at forblive relevant, til at stræbe efter at udvide sit internationale råderum og øge sin globale rækkevidde baseret på netværk. 3. De 3 søjler i Smart Nation-initiativet. I 2014 lancerede Singapore sit Smart Nation-initiativ, som opfordrer til brug af teknologi og digital innovation for at fremme bæredygtighed og livskvalitet. Der er 3 hovedsøjler, der understøtter dette initiativ. En digital økonomi, en digital regering og et digitalt samfund, hvor ikke kun regeringen, men også borgerne og virksomhederne spiller en afgørende rolle. Singapore har formået at opbygge sin Smart Nation-strategi på bedste vis ved at sætte klare milepæle, fokusere på specifikke områder for forbedring og digitalisering og give borgere og virksomheder mulighed for at tilpasse sig og lære.
Ifølge Kontoret for Smart Nation and Digital Government er initiativets højeste prioritet at udnytte teknologi til at løse nationale udfordringer og fremme transformation inden for nøglesektorer som sundhed, uddannelse, transport, byplanlægning og finans. 4. En beslutsom og handlekraftig regering. Opgaverne i forbindelse med nationsopbygningen formede den tidlige udvikling af den offentlige forvaltning. Singapores ilde størrelse, mangel på ressourcer og usikre sikkerhedssituation gjorde det uundgåeligt, at regeringen måtte gå forrest i udviklingen af økonomien og landet. Det var ikke et valg, men en ren og skær nødvendighed. Perioden fra 1965 til 1985 var vidne til en utrolig udvidelse og transformation af den offentlige sektor, samt etableringen af de værdier og den tilgang til ledelse, som skulle definere en hel nation. Deres ledelsesstil var dybt fokuseret på retning og politiske valg, hvor den absolut vigtigste prioritet var at få tingene gjort på den mest effektive måde, baseret på en ekstremt pragmatisk og rationel tilgang. En løsnings gennemførlighed var altid det grundlæggende kriterium for, om en politik skulle vedtages og implementeres. Hvis løsninger blev anset for at være effektive og i tråd med de langsigtede strategiske rammer, blev de gennemført, selvom de måske ikke var politisk korrekte eller populære på det tidspunkt. I et landskab, hvor andre levedygtige institutioner manglede, var det den offentlige sektor, der i praksis drev næsten alle aspekter af landets økonomiske og sociale udvikling. Den offentlige sektor arbejdede hånd i hånd med den politiske ledelse for at smede og forme samfundets værdier og karakter. Institutioner som Økonomisk Udviklingsråd, Boligudviklingsrådet og landets monetære autoritet blev de primære redskaber til at implementere de store økonomiske og sociale visioner. Historisk set blev ansvaret for at udvikle politikker inden for informations- og kommunikationsteknologi varetaget af specialiserede regeringsorganer. Områderne for informationsteknologi, telekommunikation og radio-tv blev styret af 3 separate, specialiserede agenturer under 3 forskellige ministerier. Informationsteknologi, herunder e-handel, blev håndteret af det Nationale Computerråd under Handels- og Industriministeriet. Telekommunikation blev administreret af landets telekommunikationsmyndighed under det daværende Kommunikationsministeriet. Radio- og tv-spredning blev varetaget af Radio- og Fjernsynsmyndigheden under Ministeriet for Information og Kunst. Denne myndighed regulerede engang også internetindhold, da internettet blev betragtet som en form for udsendelse. Den politiske ledelses urokkelige og langsigtede engagement i forandring var en afgørende faktor, og samarbejdet inden for IT-sektoren var eksemplarisk. Dette motiverede den private sektor til at arbejde tættere sammen med regeringen og skabte samtidig muligheder for partnerskaber med både indenlandske og udenlandske aktører. Parallelt hermed skabte regeringen en standardramme for servicekvalitet over for borgerne. Dette blev grundlaget for at vurdere regeringens præstationer og gav samtidig borgerne en objektiv ramme til at evaluere deres ledere. 5. Der er så uendeligt meget at lære af visionen om en smart nation. Den enkle og altomfattende vision om en smart nation fokuserer på både virksomheder og borgere, hvilket gør det muligt for folk fra enhver branche at øge deres produktivitet ved at integrere digital teknologi. Dette driver transformationen fremad og løser enhver udfordring. Strategien med at opstille klare hovedmål inden for hvert område har skabt denne unikke succes. Evnen til at koncentrere indsatsen på mindre opgaver, som er en del af de større, overordnede mål. I et land, hvor man forventer, at 9 ud af 10 borgere vil være ældre i 2030, og hvor forsørgerbyrden falder på grund af lave fødselstal, må sundhedsvæsenet være mere proaktivt. Det handler om at guide folk til at tage skridt, der forbereder dem på at bevare deres helbred eller håndtere det bedre. Kontoret for Digital Regering og Smart Nation har lanceret initiativer, der gør det lettere og hurtigere for den enkelte at holde øje med sit eget helbred. Et af de mest inspirerende initiativer er CareHub, som tilbyder passende og sømløs pleje for at imødekomme sundhedsbehov. Det gør det muligt for terapeuter at tilbyde deres ydelser til større grupper af voksne, hvilket forbedrer produktiviteten og optimerer ressourcerne for at overvinde manglen på arbejdskraft. CareHub er tilgængeligt for alle og har ført til udviklingen af apps, der muliggør videokonsultationer eller chatsamtaler med læger og specialister.
Ved hjælp af CareHub kan patienter nu gennemgå genoptræningsøvelser derhjemme ved hjælp af bærbare sensorer, mens terapeuter og klinikere yder fjernpleje. Dette initiativ har også reduceret de lange ventekøer for patienter og pårørende, hvilket har øget effektiviteten og sparet dyrebar tid. Et andet banebrydende initiativ er HealthHub, en mobilapp og online-portal, som er landets første samlede one-stop-shop for sundhedsinformation og tjenester. Dens vigtigste funktioner omfatter adgang til hospital- og personlige journaler, lægeaftaler, laboratorieresultater og en liste over tilgængelige sundhedsfaciliteter over hele landet. Dette giver borgerne en dybere bevidsthed om og et større ansvar for deres eget helbred og deres egen historie. 6. Transport er nationens livsnerve. Det offentlige transportsystem i vores byer er et sandt lunder af effektivitet. Kvaliteten af vores vejnet betragtes som værende blandt de bedste i verden. Et vidnesbyrd om omhyggelig planlægning og fremsynethed. Hele systemet er et komplekst, men harmonisk netværk, der binder os alle sammen. Vi har et væld af muligheder, når vi skal bevæge os rundt, men de to mest elskede er uden tvivl vores busser og vores lynhurtige metrosystem. For de fleste rejsende er betalingen enkel med det landsdækkende rejsekort, et lille stykke plastik, der giver adgang til en hel verden af rejser over længere perioder til en fornuftig pris. Vores metrosystem med sine mange stationer og et netværk, der strækker sig over adskillige kilometer, kører næsten i døgnedrift fra tidlig morgen til midnat og sikrer, at byen aldrig sover helt. Taxier er selvfølgelig også en mulighed, men de kan være en dyr fornøjelse og svære at få fat i, især når byen summer af liv i myldretiden. Med begrænset plads og en voksende befolkning i vores byområder, er det alt afgørende, at vi udnytter hver en kvadratmeter optimalt. Vores mål er at skabe en transport, der ikke bare er effektiv, men også sikker, pålidelig og behagelig. 2 af de mest spændende initiativer, vi har taget i brug, er kontaktløs betaling i hele den offentlige transport og udviklingen af selvkørende køretøjer. Fordi vi i stigende grad er afhængige af vores smartphones, lancerede vores transportmyndigheder for nylig et system, der lader rejsende betale for deres ture direkte med deres kontaktløse kreditkort eller mobiltelefon. Dette fjerner behovet for at have et fysisk rejsekort eller bekymre sig om at tanke det op før rejsen. En tilhørende app, lad os kalde den Min Rejse, giver endda brugerne mulighed for nemt at se deres rejsehistorik og udgifter med et enkelt tryk på skærmen. Vores regerings digitale strateger ser en enorm mulighed i selvkørende teknologi. Den har potentialet til fuldstændig at forvandle vores transportsystem og forbedre vores livskvalitet. Vi udforsker brugen af denne teknologi til at skabe nye former for offentlig transport, som kan løse udfordringer med både plads og arbejdskraft. Forestil jer et sted som Ørestad, hvor små, selvkørende elektriske busser allerede er en realitet. De fragter besøgende og lokale lydløst og effektivt rundt mellem de moderne bygninger, og de tilbyder en helt ny, revolutionerende måde at opleve bydelen på. Disse køretøjer, der kan transportere op til 10 personer, er et glimt af fremtiden. Derudover har Transportstyrelsen indgået aftaler med førende teknologivirksomheder for at udvikle selvkørende teknologi til vores bybusser. Disse busser vil bruge avanceret satellitbaseret GPS og et netværk af sensorer, der konstant scanner omgivelserne for at bestemme bussens nøjagtige position. Vi har allerede givet grønt lys til at teste selvkørende lastbiler og andre tunge køretøjer på udvalgte vejstrækninger. 7. Uddannelse er kernen i vores udvikling. Brugen af digital teknologi i vores uddannelsessystem kan skabe et mere åbent og dynamisk læringsmiljø. Det kan styrke kommunikationen mellem lærere, forældre og elever med det simple formål at lade lærerne fokusere på det, de gør bedst, at undervise. Ved at mindske den administrative byrde, frigør vi deres tid og energi. For et par år siden lancerede Undervisningsministeriet i samarbejde med Digitaliseringsstyrelsen en mobilapp kaldet Forældreportalen. Appen fungerer som en direkte og tovejs kommunikationskanal mellem skolen og hjemmet, hvilket gør alting utroligt bekvemt for forældrene. Den giver dem mulighed for nemt at håndtere administrative opgaver, som for eksempel at give samtykke til deres barns deltagelse i en udflugt, eller at holde sig opdateret om skoleaktiviteter. Ved at digitalisere processer, der tidligere krævede papirblanketter og fysisk distribution, hjælper appen også lærerne enormt. De kan nu bruge deres dyrebare tid på at forberede undervisning og engagere sig med eleverne.
Appen udvikles løbende baseret på feedback fra brugerne for at sikre, at den altid er relevant og imødekommer nye behov. 8. Løsninger for den smarte by. Med vores begrænsede landareal er Smart By-initiativet dedikeret til konstant at finde nye løsninger, der kan forbedre vores bymiljø. Vores boliger og bykvarter skal være mere sikre, bæredygtige og bedre steder at leve. Singapores rammeværk for intelligente byer, udviklet af landets bolig- og udviklingsstyrelse, er en fascinerende tilgang bygget på 5 søjler, der bringer intelligens ind i selve hjertet af boligområderne. Intelligent energi, intelligent miljø, intelligente ejendomme, intelligent livsstil og intelligent fællesskab. Forestil jer et system, der konstant indsamler data i realtid. Ved hjælp af avanceret dataanalyse og smart teknologi analyseres og optimeres disse informationer for at skabe et bedre liv for indbyggerne. Det handler om at forbedre livsmiljøet og bruge viden til at skabe de mest optimale og omkostningseffektive løsninger for byplanlægning og design. Et helt konkret eksempel på dette er, hvordan Singapore håndterer en udfordring, der er unik for deres klima. Landet kæmper med store mængder myg, hvilket placerer de smarte bydele i konstante risikozoner for udbrud af denguefeber. Her har Singapore taget en utrolig kreativ løsning i brug: droner. Disse droner overvåger kendte risikoområder fra luften og kan lynhurtigt opdage steder, hvor myggebestanden når et kritisk niveau. Dette muliggør en hurtig indsats med traditionelle metoder. Men dronerne kan mere end det. De er også udstyret til at sprede et middel, der bekæmper myggelarver og dermed fjerner problemet ved roden. En anden grundpille i nationens fremgang er intelligent finansiering, som de ser som selve kernen i velstand. Med et erhvervsvenligt miljø og en enestående forbindelse til de store økonomier i Asien, fortsætter Singapore med at tiltrække virksomheder og talenter fra hele regionen. Landet arbejder målrettet på at skabe et blomstrende fintech-miljø, der understøtter innovation inden for den finansielle sektor, hvor organisationer trygt kan eksperimentere med nye teknologier. Singapores monetære autoritet har sat sig for at etablere et smart finansielt centrum, hvor teknologi bruges til at øge effektiviteten, skabe økonomiske muligheder og forbedre risikostyringen. De har endda åbnet et innovationslaboratorium for fintech, et sted, hvor hele branchen kan mødes, samarbejde og samskabe, samt en såkaldt regulatorisk sandkasse, hvor nye fintech-løsninger kan testes i sikre rammer. Men den måske allervigtigste lektion kommer fra deres prioritering af mennesker. Singapore er et lille land, geografisk mindre end mange europæiske storbyer. Befolkningen tæller kun knap 6 millioner mennesker. Det er en ønation uden nogen form for naturressourcer. Selv ferskvand må importeres. Alligevel har de udviklet topmoderne teknologi til at udvinde rent vand fra spildevand, regnvand og havvand. Sand og grus til byggematerialer må også købes fra udlandet. Deres eneste sande ressource er befolkningen. Derfor vægter de menneskeligt potentiale og talent over alt andet. De har skabt et system med fantastiske uddannelses- og karrieremuligheder, samt fremragende leve- og arbejdsforhold. Dette har gjort Singapore til en magnet for talent fra hele verden. Man ser tydeligt investeringen i befolkningen på de unge menneskers klare, intelligente og selvsikre ansigter. Singapore tænker langsigtet og sparer ingen anstrengelser for at skabe en gylden generation. En talentmasse, der kan føre landets stærke og stabile udvikling videre. Singapores filosofi er klar. Mennesket former verden og er den afgørende faktor for al succes og fiasko. Den tidligere premierminister Lee Kuan Yew sagde det rammende: den, der vinder strategien om mennesker, vinder strategien om økonomi. Han understregede altid, at et land kun kan udvikle sig, hvis det investerer i sin vigtigste faktor, mennesket. I sine erindringer skrev han: talent er en nations mest dyrebare aktiv, og jo flere talentfulde ministre, ledere og fagfolk man har, desto mere effektive bliver politikkerne, og desto bedre bliver resultaterne. Med denne dybe overbevisning indførte han adskillige politikker for at finde, pleje og tiltrække talent, både nationalt og internationalt. For at sikre en konstant strøm af talent implementerede Singapore en politik, der giver udviklingsmuligheder for alle. Grundskoleuddannelsen er gratis, hvilket inkluderer både undervisning og skolebøger. Der er ingen adgangseksamen til universiteterne. Optagelse er baseret på resultater fra folkeskolen og gymnasiet.
Til gengæld stiller de ekstremt høje krav ved universitetets afsluttende eksamener. I slutningen af 1970'erne, da vestlige lande ændrede deres immigrationspolitikker og gjorde det sværere at tiltrække talent fra Asien, handlede Lee Kuan Yew prompte. Han nedsatte 2 udvalg. Et, der skulle hjælpe dygtige mennesker med at finde det rette job, og et andet, der skulle integrere dem i samfundet. Samtidig oprettede han 2 agenturer med det ene formål at rekruttere talent fra Indien og andre lande i regionen. Singapore er i fuld gang med at etablere sig som et globalt centrum for kapitalforvaltning og private banking. Med en kæmpe fordel i form af åbne, gennemsigtige og fleksible love, samt brugen af engelsk som det primære sprog i international handel, har Singapore skabt en sand legeplads, der tiltrækker finansfolk fra hele verden. Dette har skabt en strøm af enorme overskud til landet. Singapores vækst har i de seneste år i gennemsnit ligget på over 10%. Lønningerne er konsekvent blandt de højeste i verden, og alligevel er forskellen mellem rig og fattig ikke overvældende stor. Selvom indkomsterne er høje, er singapurianerne berømte for deres sparsommelighed, og de er blevet velhavende ved klogt at investere deres opsparede midler. Lektion 12. Læren om forretningsstrategi. Folket i Singapore har en utrolig intelligent strategi for at øge deres indkomst. Udover at udnytte deres fordelagtige kystlinje til turisme og varetransport, Singapore har en af de 5 travleste havne i verden, lægger de enorm vægt på at udvikle uddannelsessektoren. De satser stort på erhvervsuddannelser, universitetsuddannelser og Ph.D.-programmer, og især på at bygge internationale konferencecentre. Gennem disse aktiviteter tjener de hvert år milliarder af dollars fra internationale studerende og fra de tusindvis af delegerede, der kommer til konferencer og korte kurser. Som en øgenation har Singapore hverken brug for fiskere eller landmænd. Absolut alle landbrugsprodukter, fødevarer og fisk og skaldyr skal importeres, men de mangler aldrig noget. Singapore har defineret sin forretningsstrategi: at styrke service- og handelssektoren med fuld kraft. Lektion 13. Læren om velfærdspolitik. På grund af den begrænsede plads og høje befolkningstæthed er boliger i Singapore ret dyre. Regeringen har ingen politik for arbejdsløshedsunderstøttelse. Til gengæld sikres alle et job og får hjælp til bolig. Der var en periode, hvor regeringen tilbød boliglån med en lav rente på kun omkring 2,5% om året med en lang løbetid, nogle gange helt op til 30 år. Befolkningen i Singapore bliver oprigtigt glade, hvis deres hjem bliver udpeget til rydning og genbosættelse. Når det sker, nulstilles deres ejendomsret, så den gælder fra den dag, de flytter ind i deres nye hjem. Borgere i Singapore kan eje deres hjem i op til 99 år. Uddannelse, sundhedsydelser, kultur- og idrætsfaciliteter er dyre i Singapore, men man får virkelig, hvad man betaler for. Landet har ikke et prissystem, der favoriserer egne borgere, men singapurianerne har en urokkelig tillid til deres egne ydelser. De ved, at det er kvalitet i verdensklasse, og det er ikke kun dem selv. Folk fra hele kloden strømmer til for at købe landets uddannelses- og sundhedsydelser. Lektion 14. Læren om byplanlægning. Verden kalder Singapore for en park i en by. Men ser man rigtigt efter, bør man nok kalde Singapore for en by i en park. Byen er planlagt ned til den mindste centimeter, hvor hvert område er anlagt som et kunstværk. En interessant detalje er, at den tidligere premierminister Lee Kuan Yew efter et besøg i Vietnam i starten af det 20. århundrede blev så inspireret af en allé med frodige grønne træer, at han tog selve modellen for beplantning med hjem og implementerede den. Singapore har en hel afdeling dedikeret til parker og grønne områder, som har specialiseret sig i at plante, designe og pleje byens naturlige landskaber og træer. De har en dyb forståelse for, at de grønne omgivelser er selve deres livsgrundlag. Derfor er deres land i dag så utroligt grønt, rent og smukt. Selvom pladsen er trang, føles landskabet ekstremt åbent, fordi de fleste indbyggere bor i højhuse. Der er ingen tætpakkede huse langs gaderne. Gadeplan er i stedet udnyttet fuldt ud til forretninger og kontorer. Singapores havn er smuk om dagen, men om natten bliver den endnu mere strålende. Regeringen har skabt et ideelt landskab og et inspirerende miljø for sine borgere at trives i. Lektion 15. Læren om en ren regering.
At Singapore har kunnet udvikle sig så hurtigt, skyldes intelligente, visionære og enestående ledere som Lee Kuan Yew og hans generation af kolleger. Disse ledere forstod dybere end nogen andre faren ved korruption. Hvis man ikke kan bekæmpe korruption, bliver alle udviklingsmål meningsløse. En lige så vigtig pointe er, at hvis man vil basere udvikling på principper om at beskytte borgernes rettigheder og håndhæve loven strengt, så kræver det en moderne og hæderlig regering. Singapore har opretholdt et højt avanceret e-government-system. Næsten al interaktion mellem borgerne og det offentlige kan klares gennem et automatiseret elektronisk system fra top til bund. Dette minimerer omkostninger og muligheder for korruption og bestikkelse til et absolut minimum. Derfor har partiet PAP selv i et flerpartisystem vundet alle valg, fordi de har opnået folkets urokkelige tillid til deres gennemsigtighed og integritet. Den tidligere premierminister Lee Kuan Yew var frontløber i kampen mod korruption og var med til at forvandle Singapore til et af de reneste og mindst korrupte lande i verden. I hans tid ved magten indførte han de nødvendige love, der gav kontoret for efterforskning af korruption udvidede beføjelser til at anholde, indkalde vidner og granske bankkontier og selvangivelser hos mistænkte personer og deres familier. Med den urokkelige støtte fra den daværende premierminister Lee Kuan Yew fik kontoret myndighed til at efterforske enhver embedsmand eller minister. Samtidig var Lee Kuan Yew fast besluttet på at hæve lønningerne for nøglepersoner i ledelsen for at motivere dem til at yde deres bedste for landet og fjerne enhver fristelse til korruption. Alt dette førte til et resultat, som hele verden anerkendte. Som han engang stolt erklærede: hvis du kalder dig singaporeaner, uanset hvor du rejser hen med dit singaporeanske pas, ved folk med det samme, at du står for integritet, kompetence og pålidelighed. I de velhavende golfstater, når de leder efter en finansiel ekspert, ved du hvad? De leder efter en fra Singapore. Lektion 16. Kunsten at opbygge selvdisciplin. Det første, der slår enhver, som sætter fod i Singapore, er den utrolige renlighed. Alle huse, gader, træer og køretøjer er skinnende rene. Man ser næsten aldrig en politibetjent i gadebilledet. Dette skyldes først og fremmest strenge love, der regulerer borgernes adfærd. Men det er kombineret med en dybt rodfæstet bevidsthed og selvdisciplin hos befolkningen, som man kan kalde intet mindre end civiliseret i alle aspekter af dagligdagen. Netop denne selvdisciplin sparer regeringen for enorme summer, som ellers skulle bruges på at bekæmpe miljøforurening, håndtere affald og straffe lovovertrædelser. Lektion 17. At skabe et regionalt kraftcenter for sundhedsydelser. I september 2020 havde Singapore 18 offentlige og private hospitaler med i alt 1262 sengepladser, omkring 1300 læger og 40.000 sygeplejersker. Landet kan prale af at have mange fremragende læger, som er fuldt på højde med de bedste fra lande med højt udviklede sundhedssystemer som Storbritannien, USA, Europa og Japan. Singapore har med overbevisning erklæret, at de har tilstrækkelige faciliteter og medicinsk kapacitet til at levere sundhedsydelser til både landets egne borgere og til udlændinge, der søger behandling i landet. Tilbage i 2002 satte en arbejdsgruppe under Singapores økonomiske evalueringskomité sig et ambitiøst mål: at tiltrække 1 million udenlandske patienter inden 2012. Denne patientstrøm skulle bidrage med 1% til Singapores BNP og skabe 30.000 jobs. Målet blev dog ikke nået, primært fordi de stigende omkostninger i Singapore gjorde sundhedsydelserne dyrere end i nabolande som Thailand, Malaysia og Indien. Det stod klart, at Singapore ikke kunne konkurrere på pris på grund af højere omkostninger til jord, ejendom og lønninger. I stedet valgte Singapore at konkurrere ved at levere sundhedsydelser af uovertruffen kvalitet, professionalisme og pålidelighed. Sundhedsydelser i Storbritannien, Europa og USA er ikke billige, men alligevel strømmer 100.000vis af udlændinge hvert år til berømte hospitaler som Mayo Clinic, Cleveland Clinic, Memorial Sloan Kettering Cancer Center eller Great Ormond Street Hospital. Singapore valgte at følge deres eksempel og udvikle sine hospitaler og praksiser til et endnu højere niveau af plejekvalitet og professionel etik, så udlændinge villigt ville betale for behandling, der levede op til de højeste standarder for kvalitet, professionalisme og troværdighed. Lektion 18.
at forme et førende medicinsk uddannelsescenter i regionen. Singapore har længe været et anerkendt uddannelsescentrum i regionen. Landets universiteter og polytekniske skoler har uddannet og leveret en højt kvalificeret arbejdsstyrke til Singapores økonomi. Samtidig har mange studerende fra nabolandene valgt at studere her. Singapore er stolt af sine internationalt anerkendte uddannelsesinstitutioner, herunder inden for sundhedssektoren. De polytekniske skoler uddanner sygeplejersker og rehabiliteringsteknikere, mens de medicinske fakulteter ved National University of Singapore, NUS, og Nanyang Technological University, NTU, uddanner læger for hele regionen. Derudover tilbydes der postgraduate speciallægeuddannelser og en Master of Business Administration, MBA, med speciale i sundhedssektoren. For mange år siden sendte Sundhedsministeriet mange singaporianere til udlandet for at blive uddannet som speciallæger eller turnuslæger i lande som Storbritannien, Australien og USA. Det var netop disse udenlandsk uddannede læger, der skabte varige relationer med deres undervisere og medstuderende i de førende sundhedssystemer, og som konstant var med til at løfte niveauet for lægepraksis og sundhedspleje i Singapore. Folk i Singapore fra alle samfundslag nød godt af en bemærkelsesværdig forbedring af sundhedssystemet og standarderne for pleje. I dag er Singapore blevet et verdensanerkendt center for uddannelse af sundhedspersonale, og landet sætter nu en høj international standard for kvaliteten og omfanget af sundhedsydelser. Med tiden vil folk i hele regionen også drage fordel af de forbedringer, som de hjemvendte, nyuddannede fagfolk bringer med sig til deres egne sundhedssystemer. Desuden er læger i nabolandene nu mere tilbøjelige til at henvise deres mest komplekse patienter til konsulenter og professorer i Singapore for at få stillet diagnoser og modtage behandling. Men den måske mest utrolige forvandling skete inden for turismen. Omkring 1965, da landet stod over for enorme udfordringer med at skabe arbejdspladser til befolkningen, blev Singapores turistudviklingsnævn oprettet. Til formandsposten udpegede man en visionær mand ved navn Ron Michaud fra filmselskabet Shaw Brothers. Fordi Shaw kom fra underholdnings- og filmverdenen, havde han en helt unik forståelse for, hvordan man designer attraktioner, der fanger folks fantasi, og hvordan man får besøgende til at føle sig velkomne og fascineret i et fremmed land. En af hans mest geniale idéer var at lade designe et logo, der fangede nationens sjæl. En løve med en havfrues hale. Dette symbol, møllejren, blev støbt i beton og placeret ved indsejlingen til Singapore, og det har været bystatens ikon lige siden 1965. Dette var ikke et lykketræf. Det var resultatet af en række omhyggeligt udformede, langsigtede planer, der skulle udvikle turismen. Blandt de mest markante planer kan nævnes Singapores turistplan fra 1968, turistudviklingsplanen fra 1976, den strategiske udviklingsplan fra 1993, Turisme 21 fra 1996, Turisme 2015 fra 2005, Skabelsen af Turisme 2020 fra 2012. Regeringen i Singapore forstod, at turisme ikke kunne udvikles i et vakuum. Den blev en central del af den nationale strategi for økonomisk og social udvikling. Man skabte et synkroniseret system af politikker, der kunne mobilisere alle ressourcer for at fremme en hurtig og bæredygtig vækst i turismen. Disse politikere anerkendte, at turisme er en sammensat industri, der påvirker og påvirkes af mange andre sektorer, regioner og sociale faktorer. Samtidig var politikerne fleksible og tilpassede landets unikke historie og kultur, så man kunne udnytte de særlige fordele, Singapore havde på forskellige tidspunkter og i forskellige dele af landet. Med turistudviklingsplanen fra 1976 fokuserede man på at bevare og restaurere historiske og kulturelle enklaver som Chinatown, Kampong Glam og Little India. Senere, med den strategiske plan fra 1993, skiftede fokus til at udvikle helt nye turistprodukter: krydstogter, sundhedsturisme, uddannelsesrejser og bryllupsrejser. Samtidig arbejdede man på at åbne nye markeder, arrangere store internationale festivaler, styrke uddannelsen af medarbejdere i turistbranchen og øge befolkningens bevidsthed om turismens betydning.
I 1996 lancerede man visionen Turisme 21, som skulle forberede landet på det 21. århundrede med strategier, der omfattede udvikling af nye, spirende markeder, etablering af regionale turismeknudepunkter, skabelsen af innovative produkter og en strategi, der skulle gøre Singapore til en sand turismemester. Med Turisme 2015-planen fra 2005 intensiverede man indsatsen på kernemarkederne med et klart formål: at skabe en dybere forståelse for, hvad Singapore er, at positionere Singapore som en destination, man skal besøge, at forbedre servicestandarden for at give turister uforglemmelige oplevelser, at opgradere infrastrukturen for turisme, at udvikle professionelle turistvirksomheder og en dygtig arbejdsstyrke, at udvikle turismens kerneprodukter. Og for at vise, at dette ikke blot var tomme ord, blev der sat enorme summer bag strategierne. Alene i 2012 afsatte Singapore 300 millioner singaporeanske dollars, svarende til over 1,5 milliarder danske kroner til turistarrangementer, 340 millioner til produktudvikling og 265 millioner til udvikling af menneskelige ressourcer i branchen. Men enhver stor forvandling har en pris. Efter uafhængigheden i 1965 var regeringens fokus så stærkt rettet mod planlægning og modernisering, at man prioriterede nedrivningen af gamle bydele. En stor del af de historiske bygninger blev revet ned uden de store overvejelser. Resultatet var, at Singapore i en periode blev opfattet som en moderne, men sjælløs by. Folk begyndte at se tilbage med vemod. Hvis bare man ikke i hast havde ødelagt de levende gamle bydele, der tilhørte kineserne, de indiske immigranter og malaysierne, så kunne Singapore måske være blevet Asiens mest enestående multikulturelle knudepunkt. For at rette op på tidligere tiders fejl, har verden siden 1980'erne været vidne til en dramatisk forvandling i Singapore. Den tidligere udviklingsfilosofi blev erstattet af et nyt mantra om at genoplive og genfinde sine rødder for at bevare den lokale, sociale og kulturelle identitet, der var ved at forsvinde. Turismen blev genstartet og fremmet som en motor for økonomien. Derfor blev bevarelsen af kulturelle og historiske steder afgørende for at berige byens identitet. Det virkelige vendepunkt kom dog fra 1990. Takket være en fleksibel politik, kompromiser mellem forskellige interessegrupper og en vellykket mobilisering af privat finansiering, kunne Singapores regering kraftigt fremme en fornuftig bevaring og restaurering. Dette sikrede både den økonomiske bæredygtighed for kulturarven og bevarelsen af den kulturelle integritet. Eksperter har analyseret Løvestatens succes med bevaringspolitikken og har udarbejdet en køreplan, som andre udviklingslande kan lade sig inspirere af. Først og fremmest iværksatte man pilotprojekter på statens egne bygninger for at demonstrere regeringens engagement i bevaringsarbejdet og for at vise kulturarvens økonomiske potentiale. Dette styrkede tilliden og selvtilliden og fungerede som et forbillede for korrekte tilgange, metoder og bevaringsteknikker. Da man efterfølgende udvidede til den private sektor, blev projekterne præsenteret som investeringsmuligheder, hvor private investorer kunne engagere sig i bevaringsprojekter gennem skatteincitamenter. Derudover afholder Singapore årligt prisen for arkitektonisk kulturarv for at hædre indsatsen fra ejere, eksperter og entreprenører bag fremragende bevarings- og restaureringsprojekter. Offentligheden bliver informeret om disse bestræbelser gennem medierne for at øge den generelle bevidsthed og forståelse i samfundet. Siden 2001 har Singapore jævnligt afholdt offentlige høringer for at indsamle feedback og forslag til bygninger, der bør bevares. Singapore løste dilemmaet mellem bevaring og udvikling ved at minimere de økonomiske tab for bygningsejere og opmuntre den private sektor til at deltage i at bevare og fremme kulturarvens værdi. Bevaringsområderne blev også inddelt i zoner med specifikke regler. I byens kerneområde skal alle bygninger bevares og restaureres strengt. Beboere kan udvide deres boligareal eller bygge tilbage til, så længe facaden forbliver uændret og de nye tilføjelser ikke er synlige fra gaden. I områder, der grænser op til nye bydele, kan ejere vælge enten at bevare hele bygningen eller at bygge tilbage til op til den maksimale højde, som myndighederne tillader. I områder, hvor kulturarvsbygninger blandes med nybyggeri, skal selv de nye huse overholde den generelle arkitektoniske stil for at undgå at skabe disharmoni og ødelægge det samlede landskab. 20.
Singapores lykkemønt. Det er over 30 år siden Singapore færdiggjorde sit moderne MRT-metrosystem, men myterne om den vanskelige byggeproces lever stadig videre. Blandt disse tror mange, at den ottekantede $1-mønt og blev udstedt under den afdøde premierminister Lee Kuan Yew, var en feng shui-amulet, der skulle fjerne dårlig karma under metrobyggeriet. I 1967 lagde Singapores regering planer for at udvikle landets infrastruktur. Men med sit lille areal kunne Singapore ikke bygge mange flere veje, og et transportsystem, der udelukkende var baseret på offentlige busser, blev forudsagt at ville bryde sammen i 1992. Derfor opstod ideen om et metrosystem allerede i 1967, da Singapore kun var i sit andet år som selvstændig nation. Omkostningerne ved at bygge MRT blev anslået til $5 milliarder, hvilket blev anset for at være så dyrt, at det kunne sætte landets økonomi tilbage. Mange troede endda, at processen med at grave tunneler ville forstyrre landets drageår og skade nationens held og lykke. Selvom byggeriet af metrosystemet blev godkendt og påbegyndt i 1982, støttede processen på mange forhindringer. Sammentræffet med udgivelsen af den ottekantede $1-mønt i 1987, hvis form minder meget om en bager fra kinesisk feng shui, fik mange til at spænde historier om, at den netop var en feng shui-amulet. Da den første del af MRT-systemet åbnede året efter, opstod der endnu flere myter om mønten. Den mest berømte fortælling handler om en vis munk, der rullede til, at hver eneste indbygger på øen skulle bære et bagerspejl for at afværge dårlig feng shui. Den foreslåede løsning blev at udstede den ottekantede $1-mønt for at efterkomme munkens råd. Men den afdøde premierminister for Singapore, Lee Kuan Yew, afviste personligt disse historier, mens han levede. Ikke desto mindre betragtes den singapurianske $1-mønt stadig som en lykkemønt, en slags amulet for befolkningen i løvenationen. Det siges, at møntens design, inspireret af Feng Shui, bringer velstand og fremgang til landet. Når man besøger Singapore i dag, vil man ofte se souvenirs formet som denne ottekantede mønt, et symbol på nationens held. Men bag symbolerne lå en benhård vilje til selvstændighed. Kaptajn Lee, som han blev kaldt, understregede altid: selvom Singapore er et lille land, søger vi altid at få flere venner, så mange som muligt. Men det afgørende er og bliver at bevare vores suverænitet og uafhængighed. Han hyldede en ånd af selvhjælpenhed og stræbe med sine berømte ord: verden skylder os ikke vores levebrød. Vi kan ikke overleve ved at tikke med en skål i hånden. Han mindede konstant sit folk om, at så længe singapurianere er dynamiske, tilpasningsdygtige og konkurrencedygtige, så længe kan vi fortsætte med at bevæge os fremad. Det valg, som kaptajn Lee traf gennem 50 turbulente år, forvandlede det lille skib Singapore til et mægtigt fartøj, der kunne modstå enhver storm. Landet baserede ikke sin udvikling på udenlandsk bistand, men derimod på investeringer og handel. Professor Kishore Mahbubani, dekan ved Lee Kuan Yew School of Public Policy, påpegede engang, at vestlig bistand ofte flyder tilbage til donorlandet i form af administrationsomkostninger, konsulenthonorarer og kontrakter. Det viser, at selvom det kaldes bistand, er det i virkeligheden ikke til megen hjælp for udviklingslandene. Mahbubani fremhævede i stedet succesen for Singapores økonomiske udviklingsråd, som formåede at tiltrække enorme udenlandske investeringer til øststaten. Men økonomisk styrke er intet uden sikkerhed. I 1963 sluttede Singapore sig til Føderationen Malaysia. Men blot 2 år senere, i 1965, blev de adskilt og stod pludselig alene som en uafhængig nation. På det tidspunkt havde Singapore kun en spæd flåde og et lille luftvåben. Hæren bestod kun af et artilleriregiment med frivillige, et panserregiment og blot 3 infanteribataljoner. En så lille styrke var forsvarsløs over for enhver potentiel fjende. Premierminister Lee Kuan Yew indså hurtigt, at den bedste måde for Singapore at overleve på i det strategisk vigtige stræde var gennem en tredelt sikkerhedsstrategi. For det første skulle Singapore søge støtte fra stormagter for at udfylde det tomrum, de britiske styrker efterlod i foråret 1971. I april 1971 underskrev Singapore derfor forsvarsaftalen mellem 5 magter, FPDA, sammen med Storbritannien, Malaysia, Australien og New Zealand.
Aftalen indeholdt ingen specifikke forsvarsforpligtelser, men den skabte en mekanisme, der sikrede Singapores støtte fra en stor styrke i tilfældet af en krise. For det andet skulle Singapore investere massivt i at opbygge sit eget moderne og slagkraftige militær. For at opnå dette brugte Lee Kuan Yew det israelske militærsystem som model. I 1967 blev der vedtaget en lov, der indførte værnepligt for alle mænd over 18 år. Dette skabte ikke kun en stor militærstyrke og en reservestyrke, men det var også med til at opbygge en stærk national identitet. Samtidig prioriterede Singapore at modernisere militæret. Ifølge Stockholms Internationale Fredsforskningsinstitut var Singapore med en befolkning på kun omkring 5 millioner verdens 5. største våbenimportør i perioden 2008 til 2012, og forsvarsbudgettet udgjorde konsekvent 20% af statsbudgettet. Den tredje søjle i sikkerhedsstrategien var at styrke det regionale samarbejde. Singapore udnyttede sin udenrigspolitik til det yderste. Med den klare erkendelse, at små nationer ikke har råd til at have fjender, arbejdede landet dygtigt på at opbygge relationer for at sikre stabilitet og velstand. Singapores tidligere vicepremierminister S. Rajaratnam sagde i en tale til FN i 1965: "Vi ønsker at leve i fred med alle vores naboer, simpelthen fordi vi har for meget at tabe, hvis der udbryder krig. Derfor er alt, hvad vi beder om, at man lader os bygge vores land op på den måde, som vores folk ønsker det." I 1956 tog Lee Kuan Yew den modige beslutning at genoprette handelen med Indonesien. Han aflagte også besøg i Kuala Lumpur og Jakarta for at opbygge gensidig tillid. Denne ånd af regionalt samarbejde førte til oprettelsen af Sammenslutningen af Sydøstasiatiske Nationer, ASEAN, i 1967 med Singapore, Indonesien, Malaysia, Thailand og Filippinerne som stiftende medlemmer. ASEANs mål var at etablere Sydøstasien som en zone af fred, frihed og neutralitet. I 1972 havde denne regionale orden skabt den nødvendige stabilitet, så Singapore kunne fokusere på andre vigtige indenrigspolitiske anliggender. Fra en lille fiskerby forvandlede Singapore sig til en velhavende ø-nation. Under ledelse af den afdøde premierminister Lee Kuan Yew indførte regeringen nogle utrolig skrappe tiltag og mange selvsomme forbud, som for eksempel forbuddet mod tyggegummi. Udlændinge, der besøger Singapore, ved ikke kun, at det er en lille ø-nation med en mirakuløs økonomisk udvikling, en tidligere britisk koloni, men de er også smerteligt bevidste om, at hvis man tygger tyggegummi på offentlige steder, kan man blive idømt en streng bøde, ja endda piskeslag med en stok. I virkeligheden er det ikke ulovligt at besidde eller tygge tyggegummi i Singapore. Den handling, der blev anset for ulovlig fra 1992, var handel med eller import af denne vare. Denne beslutning udsprang af den negative effekt, det havde på det meget dyre metrosystem, der netop var blevet bygget dengang. Tyggegummiklatter blokerede de følsomme sensordøre eller sad simpelthen klistret fast på sæderne overalt. Da forbuddet blev indført, kunne man selv for en førstegangsforseelse risikere en bøde på op til 100 kroner. Vise, tovfulde, engagerende og en fængselsstraf på 2 år. Resultatet var, at forbuddet havde øjeblikkelig virkning. På bare få måneder syntes tyggegummi at være forsvundet helt fra Singapore. I 2004 blev forbuddet lempet en smule, da Singapore tillod salg af sukkerfrit tyggegummi til medicinske formål. Men hvis man ønskede at købe det, skulle man gå til det rigtige apotek, oplyse sit fulde navn og fremvise identifikation. Apotekere kunne også let risikere fængsel og en bøde på op til 1.600 singaporanske dollar, hvis de overtrådte en af de strenge regler for salg af denne vare. Tyggegummi er selvfølgelig ikke det eneste, man kan blive slået med en stok for i denne østat, hvis man er mand og under 50 år. Straffen anvendes for en lang række forbrydelser, herunder mindre forseelser som bevidst hærværk eller beskadigelse af kunstværker, offentlig ejendom, naturskønne steder eller blot at have overskredet sit visum. Handlinger som at spytte på gaden og offentlige steder betragtes også som ulovlige med en bøde for førstegangsforseelse på 2.000 singaporanske dollar og en bøde på op til 10. Vise 33 singaporanske dollar ved tredje overtrædelse. Synderen skal også bære en skrivgrøn vest og udføre rengøringsarbejde på gaderne. 25.
Vigtigheden af at udvikle havnene. Siden Singapore løsrev sig fra Malaysia og blev en selvstændig nation i 1965, indså regeringen hurtigt landets begrænsninger med hensyn til naturressourcer og landareal. For at overvinde disse geografiske begrænsninger formulerede regeringen i Singapore tidligt politikker om nødvendigheden af at investere og flytte økonomien fra en industri baseret på forarbejdning af råmaterialer til en maritim handelsøkonomi. Udover mulighederne for økonomisk vækst, var udviklingen af havnene en absolut nødvendighed for Singapore. Størstedelen af de daglige fornødenheder, der bruges i landet, importeres, herunder fødevarer, byggematerialer og endda medicin, som transporteres i containere med kølesystemer. Da man indså fraværet af store havne i Sydøstasien, fokuserede Singapores regering hurtigt økonomien på at bygge havne. I 1990 havde Singapore allerede regionens 2 største havne, PSA Internationale og Jurong Port. PSA Internationale overgik endda Yokohama-havnen i Japan i tiltrækningskraft for leverandører og i mængden af transporterede varer. Den samlede længde af de årlige containertransporter svarer til 4 gange jordens omkreds. Singapores havn har en strategisk beliggenhed på de internationale søveje mellem det Indiske Ocean og Stillehavet. Allerede i 2001 nedsatte Singapores regering Udvalget for Økonomisk Gennemgang, ERC, Economic Review Committee, for at udarbejde udviklingsstrategier for ønationens nøgleindustrier. Denne strategi blev udarbejdet af Arbejdsgruppen for Logistik, WG, Working Group on Logistics, og foreslog 8 grupper af løsninger for at udvikle Singapores havn til et globalt logistikcentrum. At vedligeholde og fremme logistikcentrets kapacitet, at udvikle den bløde sektor inden for transporttjenester, logistiktjenester og udvikling af menneskelige ressourcer, at udvikle Singapore til et logistikcentrum for intellektuel ejendomsret, IP, Intellectual Property, at udvikle Singapore til et center for forsyningskædeledelse, SCM, Supply Chain Management, at opbygge et sikkerhedscenter, at etablere et center for multimodal transport, at etablere en konkurrencedygtig skattestruktur, at etablere et ledende organ til at koordinere regeringens aktiviteter, der fungerer som en one-stop shop for at fremme logistikudviklingen. Disse 8 strategigrupper blev modtaget og implementeret synkront af Singapores regering og har ført til enorm succes for Singapores logistikindustri og har især givet Singapores havn status som et globalt logistikcentrum. Og her er den sidste, men bestemt ikke mindste del af vores rejse, hvor vi afdækker de dybe hemmeligheder bag nationers succes. For at løse den enorme udfordring med at finansiere infrastruktur, skabte Singapores ledere en genial politisk og økonomisk mekanisme. Regeringen begyndte at udstede statsobligationer for at rejse kapital. Forestil dig, i 2001 alene nåede investeringskapitalen fra disse obligationer op på hele 92 milliarder singaporeanske dollar. Men det stoppede ikke der. De introducerede også en obligatorisk opsparingsordning for alle arbejdende borgere, administreret af landets centrale forsorgsfond, CPF. Denne fond fungerer på et fuldt finansieret grundlag. Det betyder, at når folk går på pension, modtager de skattefrie ydelser baseret på deres egne tidligere bidrag, plus de renter, der er optjent over tid. En utrolig smart måde at sikre både national udvikling og individuel velfærd. Disse enorme summer blev primært brugt til at investere i en synkroniseret udvikling af landets infrastruktur. De byggede et omladningshavnesystem i verdensklasse, anlagde moderne motorveje, skabte verdens bedste lufthavn, Changi, og opførte logistikcentre samt topmoderne infrastruktur for telekommunikation og fiberoptik. Samtidig implementerede Singapore en strategi med skattelettelser, som både stimulerede den makroøkonomiske vækst og tiltrak udenlandske investorer. Takket være dette strømmede investorer til landet, hvilket skabte en stabil strøm af varer gennem havnene. Desuden betød de gunstige toldpolitikker, at Singapore tiltrak en enorm mængde containere til omladning fra andre lande i regionen. Singapores havneinfrastruktur er et vidunder i sig selv. Den modtager i gennemsnit 140.000 skibe om året og forbinder landet med 600 havne i 130 lande. Den er omdrejningspunkt for over 400 af verdens største rederier.
Havnen er udstyret med 204 kajkraner og et utal af portalkraner. Terminalerne kan ubesværet håndtere alt fra fragtskibe og pramme til ro-ro-fartøjer og gigantiske containerskibe. Med disse utrolige resultater har Singapores havn vundet et væld af priser, herunder bedste globale containerhavneoperatør i 9 år i træk, bedste containerhavn i Asien i 25 år og bedste havn i Asien i hele 26 år. 22. Håndtering af massemedierne. Under en tale til en forening af amerikanske journalister i Washington D.C. i 1988 forklarede den afdøde premierminister Lee Kuan Yew Singapores syn på mediehåndtering med disse uforglemmelige ord. Debatten om Singapores interne anliggender er en sag for singaporeanere. Vi tillader amerikanske journalister i Singapore at rapportere om Singapore til deres hjemland. Vi tillader deres aviser at blive solgt i Singapore, så vi kan vide, hvad udlændinge læser om os. Men vi tillader dem ikke at indtage rollen som vagthund og modstander for Singapores regering, ligesom de gør med den amerikanske regering. Ingen udenlandske tv-stationer kræver retten til at udsende deres programmer i Singapore. Faktisk forbyder de amerikanske kommunikationsmyndigheders regler udlændinge at eje mere end 25% af en tv- eller radiostation. Kun amerikanere kan kontrollere en virksomhed, der har indflydelse på den offentlige opinion i Amerika. 27. Pragmatisme. Professor Kishore Mahbubani, dekan for Lee Kuan Yew School of Public Policy ved National University of Singapore, har observeret, at Singapores ledere anvender pragmatisme som deres ledende filosofi. Den tidligere vicepremierminister Goh Keng Swee studerede Japans Meiji-restauration i dybden. Her brugte japanske ledere utrolig meget tid på at forske, lære og kopiere fra hele verden, hvorefter de omhyggeligt udvalgte og tilpassede det bedste til Japan. Singapore fulgte nøjagtigt samme pragmatiske metode. 28. Respekt for alle folkeslag. Singapore har en politik om respekt for alle folkeslag for at regulere samspillet mellem landets etniske samfund, herunder kinesere, malaysiere og indere. Landet har 4 officielle sprog: engelsk, mandarin, malayisk og tamilsk. For at sikre balance og lighed bruges engelsk, et globalt neutralt sprog, som undervisningssprog. Dette letter kommunikationen mellem de forskellige etniske grupper. Samtidig giver landet hver gruppe mulighed for at lære deres modersmål, hvilket bevarer deres kulturelle identitet. 23. Visionært fremsyn for at sikre vandforsyningen. I 1951 underskrev Singapore en 100-årig aftale med nabolandet Malaysia om vandforsyning. Men landets ledere forstod, at de ikke for evigt kunne være afhængige af et andet lands ressourcer. Derfor investerede Singapore massivt i at skabe sine egne vandkilder. Dette inkluderede opførelsen af store vandreservoirer og avancerede anlæg, der kan omdanne havvand til rent drikkevand. Udover disse konkrete strategier har Singapores ledere altid fokuseret på at udnytte landets styrker, især det menneskelige potentiale, og på at føre en effektiv økonomisk og finansiel politik. Disse elementer har været afgørende for den succes, Singapore oplever i dag. Tak fordi I så med her på Forfædres Visdom. Hvis denne dybdegående rejse ind i Singapores visdom har givet jer stof til eftertanke, så vis jeres støtte ved at trykke på like-knappen, abonner på kanalen og del videoen med andre, der kunne finde den inspirerende. Vi vil elske at høre jeres tanker, så efterlad en kommentar nedenfor, hvilken lektion skilte sig mest ud for dig. På gensyn.